Deroppe. Kom, skal op og sige hej til dem. Hvor er de lille gede henne? Er de der ikke? Mhm. Hvor er den lille hvide? Jeg ved ikke, hvor de små de er henne. Hvor er grisen henne? Er den væk? Lige så stille skal de ikke også? Må jeg se? Hvad siger den? Den er der maven. Den er der maven. Hvad har den i maven? Det der. Nå, er der nogen... Den udåbner maven. Hvad er det, den spiser? Det der græs. Det der er græs. Ja. Nå. Og jeg var oppe i den. Så er der endelig en ged, der gider os videre. Nej, Jesus. Nej, hvor top på den. Hov, se den lille ged. Den er derovre, Smilla. Lige så stille. Lige så stille. Det er den lille ged tisser. Smilla. Du skal ikke på den. Nej, Smilla.